slash rapperen M.I.A. står så måske til at få noget af en bøde smidt i ansigtet. Fordi øh, i 2012, der optrådte hun til øh, Super bowl øh, halftime showet, Hun optrådte i Halløjne. Og øh, mens hun optrådte, så er der selvfølgelig en masse kameraer, der filmer hende. Ja, på et tidspunkt. Nu vil jeg ikke gøre det, fordi jeg skal ikke have nogen bøde. Der giver hun, øh, der giver hun fingeren til et, øh, til et kamera. Og det betyder, at der var over 122 millioner mennesker rundt i hele verden, der så. MIA gi fingeren til kameraet og det synes at uh, NFL ikke var det fedeste i verden. Så uh, de er i gang med at stikke en bøde, så hun står måske til at få en bøde på 1,5 millioner dollars. Held og lykke MIA.